Så man kan fornemme her bag ved mig, så er Thisted FC i gang med torsdagens træningspas. Der er banen sol, og det er jo noget, vi har ventet på i flere dage, i hvert fald i forhold til de sidste, hvor det har stået nede i stænger. Men et rigtig, rigtig godt træningspas, hvor der bliver øvet på lidt af hvert. Men vi starter torsdagen kl. 9.15 i bussen på vej til træningen. Første opgave er en bøde, som formand for bødekassen Mikke Berg må uddele. Ja, ham og Glenn, de har glemt boldnettet. Så vi var næsten på vej til træning her uden bolde. Så det skal koste. Ja, men det skal jeg lige tage med min supplant dernede. Så finder vi ud af det. Som de andre dage er det godt humør på vej til træning, og det gode vejr giver bare endnu mere energi til udfordringerne på fodboldbanen. Og dagens træning står på følgende. Vi skal have lidt skabelontræning, lidt pladsspecifik pasningsøvelser, og så skal vi slutte af med en lille konkurrence. Nu har vi rigtig godt vejr, så vi skal højne humøret, og så få trænet nogle af de taktiske elementer, som vi har taget herned. Øvelser i firkanten tages imod med kyshånd. Det er tydeligt, at Martin Nielsen her har godt styr på at fuldføre øvelsen på korrekt vis. Efter hurtige fødder spilles der kant. 11, 12, 13, 14. Trøjerne hænges til tørre af Glenn Rask. Det er dit drivvåd. Det regnede lidt i går. Drengene, de skal have tørre trøjer. Og herefter stod den på pasningsøvelse, ligesom formen også bliver testet af med nogle skud på mål. Der bæres og arbejdes hårdt i solen, for en stor indsats skal der til, når der skal vindes fodboldkampe i forårssæsonen. Super. Dejligt, hva'? Hårdt. Hva? Hårdt? Nej, det er stille og roligt. Vi kører noget taktisk og får lidt hygge, så det er perfekt. Halvanden time efter starten på træningen sluttede formiddagens strabasser, hvorefter turen gik hjem til Hotel Blue Park for at indtage frokosten. Super. Lækkert. Det er det gode vejr. Det var fint en dag. Dejligt at være, for gang skyld. Vi fik trænet en masse opspil, så det var rigtig godt. Det gik fint. Dejligt med en masse bold på græs. Indlæg og afslutning og noget. Kant fik vi også lov til for første gang på turen, så det var super. Fantastisk vejr. Det er det, vi kan sige. Udmærket træning.